Hvordan går det? Kom ind. Ej. Hej. Ja, fest. De andre er kommet. Ja. Ja. Ej, for helvede. Du kan se de andre. Altså, hils på for helvede. De andre er kommet. Hej. Er vi stille? Hej. Værsgo. Tak. Velkommen. Tak. Til vores ydmyge hjem. Det har kostet en form. Hvor ser det bare godt ud. Tak, i lige måde. Jeg elsker bare, hvad jeg gjorde ved det her sted. Ej, hold nu op. Ingenting. Hold nu op. Du har været i rundt på diverse loppemarkeder og kørt landet tyndt for at finde de rigtige møbler. Ej, hold nu op, Andreas. Nej. Prins Davidsens vej. Det kan ikke have været helt billigt. Nej, men jeg kendte dem, der boede her i forvejen. Jeg fik det for en slik. Men jeg kendte de rigtige, ikke? Mm. Ja, det kan jeg forestille mig. Ja, men når vi alle sammen er samlet, så vil jeg gerne lige lave et lille announcement. Først og fremmest vil jeg bare gerne sige tak, fordi I kom, og også selvom at vi er lidt mindre end planlagt. Det er jo længe siden. I har måske lagt mærke til, at jeg ikke drikker her til aften, og det har altså ikke noget at gøre med, at jeg er blevet afholden eller mormon eller noget. Det er simpelthen, fordi jeg er gravid. Ej, tillykke. Tillykke med det. Hvad så, Peter? Hvordan går det med det hele? Spiller du stadig? Nu var det mere en hobby. Jeg er faktisk ved at lave noget virksomhed sammen med Viggo og Christian. Viggo, Viking Viggo? Ja. Jeg kunne jo fortælle dig det, men så var jeg jo nødt til at slå dig ihjel. Ja, det er klart, Peter. Kan jeg ikke have, at jeg afslører jeres store forretningshemmeligheder? Men prøv at høre, Peter, nu er det ikke bare arbejde alle sammen. Vel? Har du fundet en sød pige? Eller en sød dreng for den sags skyld. Jeg skal ikke sidde her og dømme. Ja og nej. Jeg tror, vi er sat på i verden for at finde kærligheden. Og altså, til at starte med, der var vi et menneske. 2 hoveder, 4 arme, 4 ben. Og så var vi vist noget med, at vi var for kæphøje. Så delte Zeus os lige 2. Og det var derfor, at man har teorien om den eneste ene derude. At alle har en. Ja, der står så ikke noget om hvad man skal gøre, hvis det så fejl. Nej. Okay. Spændende. God aften. Nu er jeg ikke den største taler. Jo, du er. Men jeg synes ikke, I skal snydes. Jeg vil gerne sige, at det er en yderst behagelig aften, og jeg tror ikke, at jeg snakker for min egen sag. Jeg tror, jeg snakker på alle vegne. Og jeg vil rigtig gerne sige tillykke, og jeg synes, det er et virkelig flot initiativ, det I har taget. Nej, jeg tror lige, jeg vil blive for jer. I har jo... I er jo et smukt par. Man må sige, at det går rigtig godt. Og det er også derfor, at jeg desværre må sige, at det ikke går. I har prøvet masser af gange, men det virker bare ikke. I passer ikke sammen. Agnete,
Du er smuk ung. Du skal da ikke spille livet her. Du skulle finde en anden. En ligesom mig. Vi kunne have gået ture sammen. Gået i teater sammen. Du skulle være sammen med mig. Peter, jeg tror, vi er ved at løbe tør på vin. Er det ikke det? Jo. Skal vi ikke lige have noget mere vin? Tak for talen. Hvad fanden var det for noget lort, du førte af? Ja, det ved jeg ikke, Andreas. Okay, så. Nå, hvad var det så for noget firma, du var i gang med at starte? Så må du love mig, at du ikke siger til nogen. Ja. Hvad fanden er det, du taler om? Du har fået for meget drik. Nej, tværtimod, så har jeg fået Virgin hele aften. Og nu har jeg jo lige fortalt dig hele vores firmahemmelighed. Nu går vi op til de andre, okay? Åh Gud. Jeg troede, du var ateist, Andreas. Ja. Nå, hvor er Andreas? Ja. Okay, nå. Han står for med vin.